Hvad så der, YouTube? Jeg er ny til det her, men jeg vil gerne godt give det en chance. Ja. Jeg kan godt lide at snakke lidt. I dag skal jeg jagte en bil. Min ryg! Du hænger stadig ved ryg! Ja, det er godt! No. I'm gonna kill you, sucker! Der er stadig fat! En gammel mand, jeg kan ikke nå jer. Stopper jer! Mand, du er til grin. Nej, jeg tror det er mig. Check that ass, baby. Woo! Flip! Nej! Okay. Jeg har ham stadigvæk. Skal med mig i døden. Mange tak. Vil, nej. Kan aldrig skyde efter mig, mand. Shit. Au. Check that ass me. Check that ass me. Mit hoved. Det kommer til at være lidt bedre. Woohoo! Au. I'm gonna kill you, sucker. Jeg kan bare svæve. Stop, bil! Jeg tror sgu ikke, den stopper. Nej. Pyha. Nej. Mit hoved. Så ret sparker der lige i ansigtet, mand. Check that ass, baby. Nej! Jeg døde heldigvis ikke. Du kan bare ikke komme videre. Så skal det hen til målstrengs, baby. Jeg kommer ingen vej. Smarter, man! Fucking smarter, Hansen. Det gjorde faktisk smadret mig i ansigtet. Nej. Jeg er bare lige ved. Jeg mistede min arm. Nej. Au. Så lidt tur på bilen. Men jeg venter bare bilen op. Du har ikke noget hoved. Check that ass for me. Check that ass for me. Flyt dig, krop, jeg har den. Jeg har noget, jeg skal vinde her. En turbo. Woo! Flyt dig, bil. Jeg skal nå at vinde.
løber, aha, aha. Løber, aha. Jeg løber, aha. Maveplasker. Nej. What the fuck? Hvad skete der lige der? Har der med ingen arm. Jeg er stadig i live. Hvordan kommer jeg op herfra? Shake that ass me. Ja, jeg fik fat. Kratsbakker lige i hovedet, mand. Dø. Need skills. Kom så. Kom så. Ja, mand. Victory! Totalt den bedste her, mand. Mit ben. Nej. Jeg vil godt nå på. Nej. Pjøh. Nej. Nå, så er det i gang med at kravle op af. Cái tới đâu? Ở từ. Det er vist mine ben, jeg brækker. Det er både stød. Fuger. Jeg stoppede den med min ikke arme. Ja, stop der. Jeg kører videre. Stop der, bil! Nej, stop! Jeg sagde, du skal stoppe! Totalt der, man. Pro! Au. Jeg har din baglygte, hvad vil du gøre? Det der. Det kunne du bare ikke gøre 2 gange, ja. Man, du brækker din egen vens arm. Sådan der. Har den næsten. Kom så. Ja, tak. Giv mig din skyder, mand. Så giv mig den dog. Nu kan godt sidde den skyder lidt fast, mand. Lige meget.
LOL. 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 Wow. Åh. Stopper. Lige der. Jeg gør min bedste. Jeg kan ikke nå indhente jer. I to. Så er jeg bare gør min bedste. Der baby. Jeg må ikke drukne. Det er JP. Jeg skal væk frem. Nej, nu ligger jeg ovenpå. Væk. Nej. Restart, hurtigt. Okay. Nu er det vist slut for i dag, drenge. Vi ses. Bare husk at like, vi fik mig alt det der. Vi ses.